Jeg aner ikke, hvad jeg sagde der. Men nu, mine damer og herrer, manden vi ifølge Michael Rothstein er kommet for at høre. Giv en stor hånd til Clemens Kappel. Og så kan jeg da eventuelt lige, mens du finder vej til scenen, præsentere også, hvem du er og dine meritter, Clemens. Er det professor i filosofi? Nej, lektor i filosofi. Og Ph.D. i andre ting? Ph.D. i filosofi, og så er jeg faktisk også uddannet læge. Tag den bare i hånden, så er det lidt mere. Så er jeg faktisk uddannet læge i tidernes morgen, for i årtusind. Ja. Alright. Og det er derfor, at du har våget dig ud i både de praktiske debatter, som har et islet af religion, eller kommer lidt af hele religionsdebatten, og så også helt ind i hjertet om Gud findes eller ej. Om du havde lyst til det eller ej, faktisk, mod William Lane Craig, men det kommer vi tilbage til. Jeg vil hellere starte med debatten om aktiv dødshjælp, fordi ja. Den er på vej op igen. Og det er sådan ja. En, som du er den folk ringer til, eller en af dem folk ringer til. Ja. Så vil du ikke ridse op for mig lige nu, hvor hvad er så de store argumenter, når vi snakker aktiv dødshjælp? Jamen det er rigtig nok, at debatten er på vej op. Jeg blev først ringet op af en deadline-journalist i forårs, som jeg sagde nej til, fordi jeg skulle være her. Jamen altså... For mig at se, så bør man legalisere aktiv dødshjælp, fordi at det er en måde at respektere menneskers selvbestemmelse på. Der er nogle mennesker, de ønsker at dø, når de er meget syge og ikke ligger og ønsker at ligge i en seng og rådne op af kræft. Og hvis man har et system, hvor man legaliserer aktiv dødshjælp, f.eks. med retningslinjer i stil med de hollandske, så tyder al erfaring på, at der ikke sker noget særligt. Så den der forestilling om, at hele samfundet bliver undermineret og nedbrudt, hvis man tillader aktiv dødshjælp, den er... forkert, og derfor bør man tillade det. Og det, for den måde synes jeg, at ud fra sådan en moralfilosofisk eller ens betragtning, så synes jeg faktisk, at aktiv dødshjælp og legalisering af aktiv dødshjælp er en meget simpel sag. Det er meget enkelt at finde ud af, hvad der er op og ned, og der er en meget stor, meget bekendt er der blandt professionelle filosofer, der diskuterer det, en meget stor konsensus om, selvfølgelig skal man bare legalisere det. Altså det er på samme måde, som der er en stor konsensus om, altså hvis man spørger professionelle filosofer, bør homoseksualitet være legalt, eller bør homoseksuelle ægteskaber være legalt, så er der kæmpe konsensus om, selvfølgelig skal det være det. Det er også omkring aktiv dødshjælp. Så er der også nogen, der fremstiller det argument, at så risikerer vi, at der er et menneske, som har det skidt, men føler et vist pres for at skulle give op, eller skulle tage imod et tilbud om aktiv dødshjælp. Ja, altså det har den tidligere formand for etisk råd, Ole Hartling, gået rundt og sagt i 25 år eller mere. At sådan vil det være. Og jeg kender Ole Hartling udmærket, jeg synes, han er en vældig sød mand osv., men meget bekendt har han aldrig fremlagt noget som helst evidens for, at der er noget særligt pres af den art. Og en ting, som er utrolig underligt, det er, hvis man så spørger Ole Hartling eller andre, jamen tag så de danske regler, som tillader, at man kan afstå fra behandling. Hvis du er syg så, og modtager behandling, så siger dansk lovgivning, at du kan sige nej. Og det skal respekteres, den art. Så kunne det også være et pres, når folk sagde nej. Og så, hvis man så spørger modstandere af legalisering af aktiv dødshjælp, er I ikke bekymret for, at folk har den her ret til at sige nej? Folk kan føle sig presset til at sige nej, og de kunne føre til alt muligt misbrug. Så siger de alle sammen, nej, men det er ikke noget problem. Nej, fordi nej, selvfølgelig kan folk sige nej, og nej, det er ikke noget problem. Så det er fuldstændig asymmetrisk. Man opfinder den her idé om, at det er meget, meget bekymrende, at folk kan blive presset til at sige ja til aktiv dødshjælp, men det er ikke spor bekymrende, at folk kan blive presset til at sige nej til yderligere behandling, der har den konsekvens, så dør, ikke? Så det får mig til at konkludere, det er, at reelt er de overhovedet ikke bekymret for det pres. De er bare imod aktiv dødshjælp, og så er det et argument, der opfindes til lejligheden. Ligesom der opfindes et helt lidt andet argument til lejligheden. Yes, så nævnte du den hollandske model. Ja. Og hvad er det specifikt ved den, der gør, at det er den bedste idé? Jamen, jeg ved heller ikke, om det er specifikt den bedste idé, men den hollandske model er meget... Den har eksisteret, jeg tror, det blev legaliseret i Holland... endegyldigt måske 2002, men det har været praktiseret under en quasi-legal form siden 1970 eller sådan noget. Princippet har der simpelthen været, at hvis et menneske er sygt og lidende og ønsker aktiv dødshjælp, så er det ikke forbudt for en læge at udføre aktiv dødshjælp. Lægen er heller ikke forpligtet til det, men det er ikke forbudt at gøre det. Og proceduren har så været, at man skulle have to uafhængige læger til at undersøge og snakke med en patient, og konstatere, at patienten var ved sin fulde fem og ikke
havde en akut depression, eller på en eller anden måde var dårlig, og det også hørte os for rigtigt, at der ikke kunne gøres noget. Og i den situation, så hvis to uafhængige læger, hvis jeg kunne sige god for ham, den er god nok. Altså der er tale om uhelbredelig cancer, og det er meget, meget ubehageligt, og man kan ikke stille de her smerter. Så ønsket om aktivitet skal være bedre måde forstå det. I den situation er det så ikke forbudt at imødekomme sådan et ønske. Den læge, der gør det, er altså heller ikke forpligtet til det, men man bliver altså ikke retsforfulgt, hvis man gør det. Det har været den de facto retstilstand i Holland i rigtig, rigtig lang tid. Hvis du spørger, så vidt jeg ved, hvis du spørger medlemmer af den hollandske lægeforening, om de synes, det er en god ting, så er der 97% af lægerne i den hollandske lægeforening, synes, det er en glimrende ordning. Hvis du spørger den hollandske befolkning, synes jeg også, det er en glimrende ordning. Så de har det med aktiv dødshjælp i Holland på nogenlunde, som vi har det med fri abort i Danmark, ikke? At det er jo en kontrovers, man havde for mange år siden, og det fungerer fint, og der er ingen grund til at tro, at samfundet bryder sammen. Så regner du med, når vi, hvis vi får aktiv dødshjælp i Danmark, at det så også ret hurtigt vil blive den her no-brainer-størrelse? Ja, det regner jeg med. Ja, det tror jeg. Og jeg tror, at vi... Altså, det er egentlig overrasket mig, fordi hvis du spurgte for 10 år siden, så sagde vi, at vi får sgu ikke aktiv dødshjælp forløb, fordi der er simpelthen for mange, der er imod det, men jeg er egentlig blevet lidt mere... optimistisk, så jeg kunne sagtens forestille mig, at man legaliserede det i løbet af måske 10 år og sådan noget. Men, og ikke fordi, at opinionen i Danmark ændrer sig så meget, for den er jo nogen af den samme, som hele tiden har været, nemlig at et ret stort flertal af befolkningen synes, at aktiv dødshjælp er en god ting. Professionelle filosofer, de synes, det er en god ting. Og så er der så en hel masse etikere, som ikke har en baggrund i fagfilosofi, de synes, det er en rigtig dårlig ting. Så er der lægeforeningen, hvis du spørger dem, altså ledelsen i lægeforeningen, så synes de, det er en rigtig dårlig ting. Hvis du spørger de individuelle læger, så er der mange læger, der synes, det er noget mærkeligt ting. Sådan har det været i mange år. Men jeg tror, at det, der kan ændre situationen, det er, hvis forskellige andre lande, vi sammenligner os med, begynder at legalisere det. Og det gør det jo. Altså i Belgien er det til det, og i Canada, tror jeg, der er nogle amerikanske stater. Og det, så tror jeg hurtigt, der kan komme en situation, hvor folketingspolitikere og befolkningen tænker, at ja, altså. Ja. Jeg håber på sådan cirka den samme parallelle situation inden for nogle andre politiske debatter, hvor vi bare kigger på andres landes legalisering, og lige så stille indser, så er der ikke noget til hente for vores heller. Men lad os hoppe videre til noget, hvor vi så rent faktisk snakker forbud. Og den her, det er sådan en, der deler vandet også herinde. Nemlig omskæring. Jeg ved jo, du er også meget inde i omskæringsdebatten, og er faktisk imod et juridisk forbud, hvis jeg forstår det rigtigt. Ja, det er kun forbud. Og... jeg kan forstå, at din holdning handler om et eller andet med forældrenes ret til at udsætte deres børn for nogle kulturelle dogmer, og dermed en smule skade. Er det korrekt udlægget? Ja, altså faktisk synes jeg, hvis man sammenligner det med aktivisme, så synes jeg, at problemet omkring legalisering eller ikke legalisering af omskæring, synes jeg faktisk er noget mere kompliceret. Der er faktisk meget mere tvivl om, hvad der er det rigtige at gøre, eller hvad jeg selv mener om det. Men det er rigtigt, altså jeg... heller ikke til, at man skal forbyde omskæring af drengen. Og grunden er, at for det første, at den forestilling, som dem, der taler for et forbud om omskæring af drengen, den forestilling, som de viderebringer, nemlig, at det er meget stærkt skadeligt, den er åbenbart meget omstridt. Altså, det er sådan, at i forskellige opgørelser, som læger, der interesseres for den slags ting, de laver, der er det omstridt. Om det er skadeligt, det er svært at dokumentere, hvor store skadelige effekter. Det er ingen tvivl om, der er nogen. Altså, ingen tvivl om, at der findes komplikationer, der er en komplikationsrisiko. Det er heller ingen, jeg tror ikke, der er tvivl om, at man kan pege på nogen senfølger, men om de har så stort et omfang, så de ligesom siger, at det er klart, det skal byde. Nå, hvad så siger, det tror jeg er meget tvivlsomt. Og så er min holdning, at okay, så er det måske i størrelsesorden med de skadelige virkninger, jeg sender børn i vuggestuen. Det er der. De får en masse mellemørebetændelse, og nogle af dem får permanente høreskader af det. De får en masse sygdomme, altså de får en masse infektioner, og nogle af dem bliver retarderet i deres vækst, fordi de har så mange infektioner. Der er masser af skadevirkninger af det. De er ikke så store, så vi forbyder ikke folk at sætte børn i vuggestue. Yes. Nu vil jeg så også sige, at det hele den medicinske debat, de gange jeg har debatteret omskæring, der har vi sådan lidt gået lidt bort fra den, især fordi jeg aner ikke så meget om det. At det er mere et rettighedsspørgsmål for de fleste af os, som kigger på, at barnet har ret til sin krop. Ja, men det er rigtigt. Så jeg tror også, det er meget tankevækkende, at når man presser omskæringsmodstandere på det her med, om det er så skadeligt eller ej, så siger det, at i virkeligheden handler ikke om det skadeligt eller ej, det handler om rettigheder. Det var det, du selv sagde, ikke? Det er det, jeg siger. Ja. Så er der sådan nogle læger, som vil sige noget andet. Frisch siger, når man presser ham, så tror jeg, han skifter fra en skaderetorik om, at det er stærkt skadeligt, som ellers er det, man primært bruger, til en rettighedsretorik, nemlig at barnet har en ret til en intakt krop.
Og grunden til, at de skifter fra en skaderetorik til en rettighedsretorik, tror jeg, det er, at de virkelig godt ved, at det er ikke særlig dokumenteret, at det er så skadeligt. Og derfor skifter de til en rettighedsretorik, hvor de siger, at barnet har en ret til en intakt krop. Nu er jeg nødt til at sige, at jeg synes ikke, at det er at på grund af den manglende evidens, at man skifter til et andet argument. Det er ligesom bare et spørgsmål om, hvad man ved. Og for mig for eksempel, som ikke er medicinsk uddannet, så det første, jeg tænker på, hvis du vil kappe spidsen af et barns penis, det er sådan lidt, det bør vente til, han selv kan bestemme. Ja, det vil jeg også sige. Men det, der er, det der synes, som jeg synes er tricky ved det, det er, at hvis man for eksempel siger, som jeg har gjort med mine tre børn, nu udsætter vi jer for et dramatisk, irreversibelt valg, der aldrig kan laves om, og som vil have store konsekvenser for, hvordan I kan leve i verden. Valget er følgende. I lærer dansk som modersmål. Og ikke engelsk, eller et andet sprog, eller kinesisk for eksempel. Det er dansk, der bliver jeres modersmål. Det er et meget indgribende valg, der får meget store konsekvenser for, hvordan de kan leve i deres verden. Så vil man sige, ja, okay, det er irreversibelt, det er forældrene, der bestemmer, og der er ingen grund til at vente til børnene bliver 18 år. Selvfølgelig kan man gøre det, ikke? Så vil du så sige, ja, men det med forhuden, det er noget andet end det med sproget, fordi det er et indgreb i kroppen. Men så siger jeg, jamen prøv at høre her, hvis det indgreb i kroppen, vi snakker om, ikke er skadeligt. Du sagde, at hvis det ikke er skadeligt, hvorfor så lægge så stor vægt på det? Så derfor siger jeg, at der sker noget i den her debat, nemlig man starter med at sige, at det er et meget skadeligt indgreb. Så er der nogen, der siger, ja, men det kan selvfølgelig godt stå med, men altså, når man kigger på evidens og opgørelsen, så er det faktisk ret svært at dokumentere, at det er så skadeligt. Så skifter folk til at sige, at det er, at folk har en ret til en intakt krop, og derfor skal man ligesom vælge med at lave de indgreb til senere. Ikke? Men altså... Men med hensyn til sproget, nu er jeg nødt til at sige, fordi nu tog du lidt mit job at være modparten for dig selv. Det er jo godt, det er nemt, ikke? Med hensyn til sproget, der er vi nede der, hvor at vi er enige om, at du skal give dit barn et eller andet sprog. Yeah. Og det fornuftigste af mig er at give ham det sprog, som jeg også er bedst til. Jeg tænker, nu skal jeg høre kantonesisk, det er vejen frem, junior, men jeg skal selv lige nå at læse op på det. Så bliver det en bøn noget bøvl. Men så tror jeg, svaret på det, du siger der, det er, at jamen, du skal give dit barn enten forhud eller ikke forhud. Du skal træffe et valg. Nej, det sidste er jo ikke noget, du skal. Det er netop det, der er hele balladen, at det ikke... Jamen, det er fordi, at du går ud fra, at der ud fra en moralsk betragtning er meget stor forskel på en handling og en undladelse. Lad mig prøve at hjælpe med analogien. Lad os sige, at muligheden er at give dit barn sprog eller ej. At vi har en religion, der siger, her hos os, der lærer vi først børnene at tale, når de er 15. Det vil jeg sige var meget skadeligt, fordi det var meget, meget voldsomt skadeligt for deres udvikling. Men jeg tror ikke, at man kan sige, at det at omskære sit barn er skadeligt i samme grad, noget mere samme grad, som for eksempel at undlade at give sit barn sprog. Nej, fair nok. Og det er så også derfor, vi kommer ned til, at, altså, og nu ved jeg godt, der er sygt mange mennesker, der sidder klar med et argument, og jeg beklager det, at jeg har ikke det. Og at I også skal videre. Og især fordi vi ikke har tiden, så bliver det ikke det her ord, der får lov til at spørge. Men jeg synes, at det kerneargument, er du nede i, som jeg har læst hele din udlægning, det er det her med, at vi er nødt til at give en vis frihed til forældrene at lave nogle fysiologiske ændringer. Men som jeg ser det, så ender man jo så i lidt noget smagsdommeri om, hvornår gør det for ondt eller er for skadeligt for junior til, at vi skal forbyde det, for eksempel en tatovering eller andet, og hvornår er det noget, der er bagatellagtigt nok til, at det stadig er i orden? Jamen, vi ender i smagsdommeri, så et eller andet sted, så går der... Altså for mig at se, så er vi nødt til at sige til, at vi lever i et liberalt samfund, et frit samfund, og der må folk ligesom indrette sig efter, hvordan de nu selv ønsker at leve deres liv. Og det betyder så, at de faktisk også kan indrette deres familieliv efter, hvordan de nu ønsker at leve det. Og det betyder, at nogle børn, eller børn vokser ligesom op i forskellige familiekulturer. Ikke? Nogle af dem er bedre end andre. Og vi er nødt til at tillade et vist billedrum af familiekulturer, også de lidt dårlige. Og der er altså et vist smagsdommeri, der går på, hvor går grænsen. Hvor dårligt skal opvækstvilkårene for et barn være, før at staten skal gribe ind og sige, nu er det altså for skadeligt for barnet. Jeg er egentlig ikke specielt frelst der. Altså, jeg er sådan set villig til, at staten egentlig går ret langt for at gribe ind, hvis børns opvækstvilkår er dårlige. Altså, TAF, det kunne for eksempel være, det er måske et eksempel, I så er glade for her. Altså, jeg husker, mine børn har gået i den lokale kommuneskole, og så, ligesom, så får man jo indblik i andre familiers måder at opdrage deres børn på. Der var et eksempel på en barn, for eksempel, som...
kom fra en familie, hvor de var Jehovas vidner. Og det her stakkels barn fik lov til at komme til fødselsdag, og fik lov til at få en iPad, og blev på den måde depriveret, altså blev forhindret alle mulige kulturelle sociale... Altså åbner det også bare, at vi skal lukke Rudolf Steiner skole. Altså på en måde, hvor man som forældre er vidne til det, altså bliver virkelig trist til måde, tænker, det her, det kommer til at påvirke det barn resten af livet, og alle de muligheder, der bliver spildt for det her barn, fordi at man ikke får den der udvikling på et tidspunkt, så tænker, fuck, er det virkelig rigtigt, er det tæt af det? Der har min egen holdning, jamen det må man nok tillade i den situation, men altså så heller ikke meget mere, vil jeg sige. Altså det er faktisk... Men igen, hvis man sammenligner med omskæring, jeg tror ikke, at der er noget som helst belæg for at sige, at omskæring er skadelig for de børn, der går ud over, i noget, der bare minder om det omfang, som en sekterisk, afgrænset, religiøs opdrag skal være. Nå, men man kan altid finde noget, der er værre. Ja. Det, ja, men altså, og der er også nogen herinde, der er ret i det. Problemet er, ligesom alternativet, skal vi så ligesom have en statslig autoriseret børneopdragelse. Altså, jeg ligger sikkert tæt på dem, ikke? Altså, mine børn, de spiser sundt, og de får ikke lov til at sætte meget fjernsyn, og de skal læse en masse ting, og de skal sidde og snakke med morfar ved aftensmaden, og de skal have vitaminer og fiske. Og Michaels kones børnehave og grøntsager. Og alle de der ting, ikke? De er alle sammen super gode. Men altså, skal vi have en stat, der ligesom går ind og straffer familier, som ikke lever op til det 100% optimale? Det tror jeg faktisk ikke nogen af jer synes, vi skal, ikke? Så derfor så tror jeg, alle virkelig er enige i, at vi er nødt til at tillade et vist spillerum, ikke? Og derfor så kommer der vist smagsdommeri med hensyn til, hvornår man ligesom så går over grænsen. Så prøver jeg et sidste spørgsmål omkring det her, inden vi springer videre. Rent hypotetisk, lad os forestille os, at vi kan komme på en eller anden form for medicinsk undersøgelse, som påviser en 10%, måske 20% mindre følsomhed i glans resten af livet, på grund af omskæring i børnealderen. Ja, altså... Har vi der så lige pludselig nok medicinsk evidens for, at det er skadeligt? Det går ind på, hvad mindre følsomhed betyder. Altså, Morten Friis siger, at antallet af funktionelle nerver er meget, meget mindre. Men jeg er ikke sikker på, det relevante mål. Det relevante mål, det er, hvor godt et seksuelt liv har du. Mm-hmm. Og i virkeligheden er det relevante mål her engang, det er, hvor godt et liv i almindelighed har du. Fordi, altså hvis du nu... Ah, vi kan vel reducere det til penisens funktioner? Nej, det tror jeg da ikke. Hvad nu hvis dit seksuelle liv er præcis lige så godt? Du har måske mindre følsomhed i penis, men din orgasme er præcis lige så gode. Ja, nå, men så er vi stadigvæk nede i funktionerne her. Det er bare fordi, jeg synes, det er ligesom, at du brækker det ud til, at du stadig lyder biografen. At seksuelt liv er en kompliceret sag. Altså det, der giver folk orgasme, det er jo, hvis det er ligesom, at vi snakker om, ikke? Det er jo meget kompleks psykologisk ting, som afhænger af andet, end hvad der ligesom foregår i forhuden. Ikke? Og derfor så tror jeg ikke, man kan slutte direkte fra, at forhuden mangler, eller at sensibiliteten på glans penis er nedsat til, at din orgasme er dårlig. Og det tror jeg, det kan man simpelthen ikke slutte. Og det er også det, der er problemet med nogle af de her ting, at når man spørger dem, der er omskåret, når man forsøger at undersøge seksuallivet hos dem, der er omskåret, så kan man altså ikke finde noget evidens for, at deres seksuallivet er dårligt, og dem, der ikke er omskåret. Men det var også klart, vi har lige nu kun subjektive kriterier at arbejde ud fra. Jo, men dem, der så hævder, det er dårligt, hvor holder det sig fra? Det her er totalt hearsay. Det tillader mig at sige, og jeg har faktisk pitchet det til nogle PhD-studerende, som sagde, at det kommer de aldrig nogensinde til at lave. Men jeg har nogle veninder i det danske prostitutionsmiljø. Jamen, og det her mener jeg helt seriøst, det er vel stedet, du finder kvantitativ data på det her område. Jeg spurgte Kamran Shah, læge og imam, om hvor mange mænd han havde prøvet at tilfredsstille omskåret og ikke omskåret. Han kaldte først 0, jeg mener 1 må være mere rigtigt. Men jeg har nogle venner, som for de af dem, som er kommet lidt op i årene og har styrken til at afvise kunder, siger blank, at de afviser mænd over 50, som er omskåret. For det tager for lang tid, at det gør for ondt. Og jeg er med på, der er stadig masser af bias, hvis man endelig skulle prøve at undersøge det. Jeg siger bare, at det er det sted, man kunne gå hen og finde kvantitativ data på det her. Jeg tror, at der er allerede tilsvarende undersøgelser. Altså, når man laver sådan nogle seksuologiske undersøgelser, så spørger man både mænd og kvinder om, hvordan det er. Men når du spørger et gift ægtepar, om sexlivet er rart, selvom han er omskåret, så er det jo klart, så har du... Nej, det er ikke nødvendigvis, når de sidder der begge to, vel? Men altså, så vidt jeg, altså, jeg har ikke læst de undersøgelser selv, men så vidt jeg har fået det refereret, så kan man ikke konstatere, hvordan man indmåler sådan noget, så kan man altså ikke konstatere, at mænd, der er omskåret, har et dårligere seksuelt liv. Men jeg har godt hørt, at man kan konstatere, eller nogen siger, at kvindelige partnere til mænd, der er omskåret,
klager hyppigere over at samle og smertefuldt og sådan noget. Men hvor meget hyppigere det er, det ved jeg ikke rigtigt. Og vi må også lade den ligge der, og så hellere at finde noget, vi er mere fælles om. Hvor mange herinde per applaus kender til apologeten William Lane Craig? Prøv lige at klappe med. Så skal jeg lige forklare for nogle andre. William Lane Craig er nok den bedste i verden til det, han gør. Som er at debattere for, rent rationelt, at der findes en Gud. Og han er irriterende. Nå, der er nogen, der siger, at han ikke er den bedste. Jeg vil meget gerne se en, der er bedre, fordi jeg synes, han er irriterende dygtig til det. Og du har haft den oplevelse at debattere mod William Lane Craig. Hvilket selvfølgelig var på for det første dit andet sprog. Og dernæst så nævnte du under debatten, at du var lidt overrasket over, hvad I egentlig skulle drøfte, fordi præmissen var, findes Gud eller ej, og det havde vi ikke regnet med måske, at nogen ville komme over. Jo, det okay, men så fortæl mig, hvad overraskede dig, da du mødte ham og hørte de her argumenter? Jamen det var, hvis jeg må fortælle historien fra starten af, altså jeg blev spurgt af, hvad jeg opfattede var en religiøs organisation, en kristen organisation og ateistisk selskab, om at de i samarbejde ville lave det her debatarrangement. Og så fordi det var ateistisk selskab, og ikke bare det religiøse, så sagde jeg, at det kunne jeg da godt sige. Og så fik jeg så lidt debatteret med ham her, William Lane Craig, som jeg selvfølgelig ikke anede, hvem var. Mm. Og så betingede jeg mig, at jeg godt ville gøre det, hvis jeg ikke skulle forberede mig. Hvis det ikke var sådan, at jeg skulle sidde og læse alle hans ting, for jeg havde meget travlt i det der semester, så jeg havde simpelthen ikke tid til. Og det var altså helt fint, det skulle jeg bare gøre. Så kom der så en anden lille ting, og det var, at en eller anden af arrangørerne kontaktede mig og sagde, ja, William Lane Craig, han kan godt ligesom, man bruger et bestemt debatformat. Det behøver vi ikke, det kan vi ikke bare sidde og snakke sammen. Ikke? Nej, det skal være et debatformat, sådan noget med, først sagde han noget i 7 minutter, så sagde jeg noget i 7 minutter, så han noget i 3 minutter, så mig i 3 minutter, så 2 minutter, så 2 minutter, og på den måde skulle det køre. Det var meget vigtigt, det var det her debatformat. Og så havde jeg måske nok fornemmelsen af, at der var noget, der ikke var så godt her. Og så sagde jeg, det synes jeg var noget pjat, jeg synes bare, vi skulle snakke sammen. Ikke? Men så sagde han, nej, men det var sådan ville han have, sådan skulle det altså være. Ikke? Og så kom det kaos, ikke? Og så mødte jeg så op i den her store sal inde ved Israels plads. Og så var der en kæmpe sal, hvor der var, jeg tror, 500 mennesker. Og så da jeg så kom ind, så kunne jeg godt se, at de gik rundt og sådan krammede hinanden. Og så tænkte jeg, okay, den er helt galt, den her. Det her, det er en forening af udelukkende kristne. Som, og jeg er ligesom offeret. Jeg tror, jeg har debatteret i den samme sag. Ja, det tror jeg også. Lykkeligvis ikke mod William. Men da chancen så startede, så spurgte jeg så ud i salen, hvor mange her er kristne. Så rakte de alle sammen hånden op. Hvor mange så er ateister, så var der 7 eller sådan noget. Det var bare til meget på udbanen. Men det, der så skete, det var, at William Lane Craig der, han har et præfabrikeret foredrag, han rejser rundt med. Så han er sådan en rockstjerne i det amerikanske bibelbælte, fordi han er uddannet i filosofi, og så er han så ret veltrænet debattør i filosofi, og så rejser han rundt med det der foredrag, og så tror jeg, at hans store glansnummer, det er at tage forskellige folk som ateister, som så ikke rigtig forbereder sig ordentligt, så de jorde er med det der foredrag. Og det var så også nok lidt, der skete. Det var helt åndssvagt, fordi jeg i ugen op til, så fik jeg nemlig en mail fra en eller anden amerikaner, jeg ved ikke, hvad han er, som sagde, at han havde set på nettet, at jeg skulle debattere med William Lane Craig, og han ville lige gøre opmærksom på, at det var faktisk meget svært, man skulle først forberede sig. Og så skrev jeg til ham, at ja, det var også rigtigt, og tak for det, og det så ikke rigtig tid og sådan noget, men det var faktisk rigtigt. Men altså, så skete det, at... Der kan jeg lige hurtigt oplyse om, altså William Lane Craigs metodik, det er ligesom at fremstille først et kosmologisk argument om, at alt, hvad der begynder at eksistere, har en eller anden årsag, og at universet har også en årsag. Derfor er der en eller anden form for Gud, og via nogle mellemregninger, så er bøsser gal på den. Altså det der så skete, var, at han kom med de der argumenter, som, hvor nogle af dem er standardargumenter, som han ligesom udfoldede ret detaljeret, og ligesom satte op i præmisser og på fine powerpoints og sådan noget. Og det var sådan set, det er vækkende argumenter, sådan set åbenlyst nok, hvad man skal svare. Men der var to ting, som gjorde det svært. Det ene var, at når man svarede de normale ting, som man svarer som filosof, så snød han. Altså jeg kunne for eksempel sige, okay, nu antager du, at altså for eksempel det her med, at det kosmologiske argument, ikke, at alting har en årsag, ikke, så det kan godt være, at vi kan føre alle årsager tilbage til The Big Bang, men så før The Big Bang, der må der have været en anden årsag, og den årsag må så have været Gud. Ikke? Altså det, der selvfølgelig er problemet med det argument, det er, at det her princip om, at alting har en årsag, det er spørgsmål om, det gælder så universelt, ikke? Altså det gælder, så at sige, inden for den verden, vi kender, men om det også gælder
i de der yderkanter, det var ingen filosofer, der føler, at de er overhovedet sikre på. Han lod bare som om, at det var et fuldstændig indlysende princip, som han nødvendigvis sagde. Og han snød, fordi han kender nok til debatten, så han ved, at det overhovedet ikke er indlysende sandt. Altså han præsenterede det som om, at det var en fuldstændig given ting, som alle mennesker, der tænkte, at de var enige om. Det er overhovedet ikke. Det er totalt kontroversielt. Og på den måde så snød han sit publikum. Han snød selvfølgelig ikke mig, men han lod bare som om, at det var fuldstændig sikkert. Og en anden ting, som han gjorde i debatten, som var helt vildt bizarrt, det var, og som var, hvor jeg virkelig tabte mælet, det var, at han havde fire argumenter for Guds eksistens. Og det ene var det, du nævnte. Og så var to, jeg ikke kan huske længere, men så var der et, som fik mig til at tabe mælet, og det var, at argumentet for, at Gud eksisterer, det var, at ellers kan vi ikke forklare genopstandelsen. Så da han havde præsenteret det, så sprang jeg faktisk over i mit svar til det, fordi jeg tænkte, det er sådan for, så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men det gjorde mig faktisk lidt paf, at nogen... Jamen, graven var jo tom! Ja, graven var tom. Altså, så stenen var rullet væk, og på tredje var graven tom. Hvordan vil du klare det, hvis ikke du eksisterer? Jeg vil nok bestride nogle af præmisserne i det. Jeg tror ikke, at graven var tom. Det var faktisk meget overraskende. Men det der mest generede mig, det var, at han i sin argumentation snød. Og det gjorde han ved, at han lod som om, at ting, altså som jeg sagde før, altså forskellige filosofiske antagelser, dem hævede han bare med største selvfølgelighed, og lod som om, de var ukontroversielle, hvor han så til udmærket godt vidste, at det er det overhovedet ikke. Ja, det er præmisserne. Han lod som om, at forskellige ting fulgte af forskellige ting, hvor han udmærket godt vidste, at det er fulgt ikke. Altså et af problemerne, han fortæller, det er følgende. Hvis man har det her filosofiske argument, så siger man, at der er Big Bang, og så må der være noget, der er forårsaget Big Bang. Selv hvis man går med på, at noget er forårsaget Big Bang, så følger det jo ikke, at det er Gud. Og selv hvis man siger, at det er noget teologisk religiøst, så følger det jo ikke, at det er den kristelige Gud. Og det, så alle de egenskaber, man normalt tilskriver Gud, hvorfor skulle de egenskaber være involveret i det, der er forårsaget Big Bang? Det er altså et standardproblem, og det ved han godt. Så han er en intellektuel fugtmager. Men vi har sådan set fået en... Det spørgsmål er, at det er nøjagtigt det samme argument, jeg har fået fra Wasim Hussein engang til en debat. Der var det så heldigvis nok hans Gud, der havde stået for det. Men altså, det var en svær situation også, fordi altså på en eller anden måde, så gør det, det var så dejligt her, ikke? Der er vi alle sammen enige og sådan noget, men det er alligevel en speciel ting at sidde med sådan en sag på 500 mennesker, som altså holder med den anden. Ikke? Så, nu vil jeg så lige give noget til jer til et par spørgsmål. Er der nogen, der kan på to sætninger med et efterfølgende spørgsmålstegn stille et spørgsmål til Clemens? Vi tager herhen. Du får tre, så. Nej, men bare meget kort. Daniel Dennett, hvis du kender ham som filosof, han har sagt noget lignende det samme. Du siger jo, Craig, at hans helt store styrke, det er, at han tager de her hverdagsintuitioner, vi har, og så hæver han dem op på et niveau, hvor de overhovedet ikke er farbare. Ja. Jeg var en af dem, der sagde, at jeg synes ikke, Craig er dygtig. Jeg vil meget nødigt debattere med ham, fordi jeg tror, at jeg får de samme problemer som dig. Men det er jo altså, mere, fordi han er en fugtmager, så kan man vist det, du siger, at han gør, ja, så er han dygtig til det. Det jeg mener. Altså han er retorisk dygtig og dygtig til at klare sig på et vist niveau i en debat, men altså som egentlig fagfilosof, det kan godt være, at han er dygtig intelligent i den forstand, men han snyder på vægten, det gør han simpelthen. Er det et spørgsmål her noget, ja? Nej, nu skal vi klare aktivt vinship. Hvordan skiller man sig ind til sådan noget som ældre og alderdom? Som ældre og alderdom. Hvornår skal vi sætte grænsen der? Hvad er kriterierne? Lige hurtigt kan jeg prøve at gentage det. Og med hensyn til aktiv dødshjælp, hvor skal man så sætte grænsen for ælde og alderdom? Ja, når du er gammel og føler dig, at nu kan du ikke mere. Jamen altså, jeg tror, jeg personligt vil være tilhænger af, at det må folk lidt selv finde ud af, ikke? Altså, når de ligesom ikke vil mere. Så, du siger jo stadigvæk, at der er en lægelig ved nogle begrundelse, og der folk går ind så over... Det nævnte jeg i det hollandske system, og det er måske også lidt uheldigt. Altså, lad mig sige på en anden måde. Principielt bestemmer vi over vores eget liv. Ikke? Og i den forstand, så er det op til os selv at beslutte, om vi vil have det her liv, eller om vi hellere vil dø. Og i den forstand mener jeg, at det at begå selvmord er ikke moralsk forkert. Det kan være meget tragisk, og de fleste, der begår selvmord, gør det, fordi de er i en tragisk livssituation og er deprimeret og sådan noget. Så de fleste, der begår selvmord, bør man hjælpe til ikke at gøre det. Men i princippet ejer vi jo vores eget liv, og vi må selv bestemme, om vi vil leve det. Og der er i vores kultur en kristen forestilling om, at man har en moralsk pligt til at leve sit liv, så man begår en uret mod skaberen eller skaberværket, hvis man tager sit eget liv. Og det abonnerer jeg overhovedet ikke på. Der er ikke nogen, der ejer dit liv andet end dig selv. Du kan selvfølgelig have en moralsk pligt til over for andre mennesker, og på den måde kan det være
moralsk forkert af dig at tage dit eget liv. Men basalt set, hvis man ser bort for det, så ejer man dit eget liv. Og derfor så, hvornår synes man, at man har levet længe nok, så man ikke gider mere? Jamen, det må man jo gøre med sig selv. Så det er den ene ting. Ikke? Den anden ting, det er, hvad fungerer godt? Hvad fungerer pragmatisk i lovgivningsmæssigt? Der tror jeg egentlig, at det er meget smart at sige noget af den stik, man har gjort i Holland. Lad os begrænse den legalisering af det her til der, hvor folk har alvorlige sygdomme. Og i nogle tilfælde, så vil jeg tro, at det at være meget, meget gammel, det kunne sidestilles med det. Hvis man er elgammel og svagelig, og du ved, man ligger bare sådan ting, og man kan ingenting, og man skal bare dø. Jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle legalisere aktiv dødshjælp i den situation. Godt. Så tager vi et spørgsmål her. Legalisering af marihuana. Ja. Meget godt spørgsmål. Ja, nej, hvorfor? Hvorfor ikke? Altså, lidt uden for sværen af det okay. Selskab, men jeg godtager den, og så bliver det også. Nej, altså, jeg er usikker på de empiriske kendsgerninger omkring de skadelige virkninger af ryge marihuana. Altså, hvis det er, som optimisterne siger, nemlig, at der ikke er nogen skadelige virkninger, så synes jeg, man skal legalisere det, men jeg er usikker på, om det er rigtigt. Altså, det selvfølgelig, faktisk... hver rusmiddel har en skadelig effekt. Altså, hver stimulans har... Altså, der er nogen rusmiddel, der har flere skadelige effekter end andre. Nu ligner det ikke mig at være på nej-siden af den her, men umiddelbart, så for det første, det er, at en hjerne i vækst, har vi vist nok dokumenteret, har ikke godt af cannabis på virkeligheden. Nej, det tror jeg heller ikke. Men det er ikke fordi, jeg hævder, at der ikke er skadelige virkeligheden. Jeg er simpelthen usikker på det, så lad det afhænge af det. Hvis de er tilpas store, så synes jeg, man skal bygge det, og hvis de ikke er, så... Så en kommentar, altså bare lige så det vil sige, fra et filosofisk synspunkt, så er det, at hvis man ligesom kan finde nok, hvis man kan vise... Jeg synes, jeg kunne godt lide, at du tager hold i virkeligheden og beviser. Så hvis man kan bevise, at der sådan set ikke skulle være nogen skadelige virkninger, hvorfor skulle det så være ulovligt? Det er et grund. Ja, det er grund til. Og det er ikke noget, jeg selv har fundet på. Der er for eksempel den britiske engelske filosof John Stuart Mill, som formulerede det, der hedder, som man kalder skadesprincippet, nemlig at man skal ikke indføre lovgivning, som begrænser menneskets adfærd, medmindre det er klart begrundet i, at det forhindrer noget et eller andet skadeligt. Ikke? Og det synes jeg er et meget fornuftigt princip, ikke? Godt, så springer vi videre. Helt ned bagved, var der en hånd før? Det var dagens anden gæst, jeg ved ikke, om jeg må. Fyr, Michael. Dagens, jeg var nysgerrig. Når man diskuterer filosofisk, så er nogle dødssyge ting om, hvorvidt Gud findes, ikke? Ja. Er der så også en filosofisk tradition for at henvise til empiriske data, der viser, hvor for eksempel kristen mytologi har sin oprindelse, hvordan de har fundet på ting, hvornår de har fundet på ting, hvorfor de har fundet på ting, sådan som vi gør det i min butik? Eller sætter I med foden i revsarten og accepterer deres? Nej, overhovedet ikke. Nej, altså mit eget synspunkt på det der, det er, at, og der tror jeg, at jeg er enig med rigtig mange filosofer, det er, at... man skal undersøge religion som et hvert andet fænomen, det vil sige undersøge det empiriske og finde ud af, hvordan det fungerer. Og når man undersøger og forklarer det, så skal man selvfølgelig ikke altså forklare religiøse fænomener, så skal man selvfølgelig gribe til religiøse forklaringer af dem. Religiøse fænomener har ordinære forklaringer, præcis som du selv sagde. Og, men det spørgsmål, der rejser sig, når man siger, kan vi vide, om Gud eksisterer, kan vi vide, om Gud ikke eksisterer, det spørgsmål, man jo basalt set kommer ind i, det er følgende. Okay, vi kan ikke... der er ikke noget i den empiriske verden, der tyder på, at Gud eksisterer. Ikke? Er det nok til, at vi så kan sige, at så har vi vist, at Gud ikke eksisterer? Ikke? Det er virkelig det, der er problemet. Det, jeg mener, er, at du kan vise, hvor forskellen om denne her Gud kommer fra, hvornår den opstår, hvilke mennesker, der finder Og jeg tror, det, at man har de der forklaringer... Altså, man har en masse forklaringer på, hvorfor folk får religiøse forestillinger. Og de forklaringer henviser jo ikke til, at de får religiøse forestillinger, fordi der er en Gud, der har givet dem. Og det er jo en god grund til at tro, at Gud ikke eksisterer. Men det er ikke noget, der beviser, at Gud ikke eksisterer. Ikke? Så det folk hele tiden siger, som Craig også sagde, det var, okay, nu har du vist, at der ikke er nogen evidens for Gud, men har også vist, at der er evidens for, at Gud ikke eksisterer. De gange, det er to forskellige ting, ikke? Det er samme, når der måske står, at der spiller mundharm ude bagved, ikke? Jamen, det mener jeg også, men det er så den forklaring, man skal ind i. Man skal forklare folk, at følgende, at hvis de siger, prøv at høre her, du har godt nok vist, at der ikke er evidens for Gud, men du har ikke vist, at der er evidens for, at Gud ikke eksisterer. Ja, altså det er ligesom... Og hvis folk lægger meget væk på det, så kommer det ind i nogle skeptiske problemer, som dem, du nævner, ikke? Og det er sådan set det der, den der artikel, jeg har om det, så er sådan set det her hovedforklaring, eller en af tingene, ikke? Altså at man kommer til at kræve rigtig, rigtig meget af, hvad det vil sige at vide noget, hvis man siger, vi kan ikke vide, om Gud eksisterer eller ej.
Og derfor er mit synspunkt, at vi kan vide, at Gud ikke eksisterer på præcis samme måde, som vi ved, at Afrodite ikke eksisterer, eller som vi ved, at Thor ikke eksisterer. Og hvis nogen så kommer og siger, jamen du kan ikke vide, at Gud eksisterer, du kan kun vide, at der er ikke noget evidens for Gud, ikke? Så vi siger, prøv at det svarer til at sige, at du kan ikke vide, om 2. verdenskrig fandt sted. Ja, og det bekræftelse bias og hele den følelsesmæssige forbindelse til deres religion er en kæmpe stor ting her, når vi diskuterer med de her mennesker. Jeg synes nogle gange, det er som kig på Jim Carrey, dum og dummere, da Holly Hunter prøver at forklare ham, at der er en ud af en million chance for, at de finder sammen. Og han er sådan helt, så der er en chance! Så er det stadig 50-50 på en eller anden måde. Ja, men altså... Jeg tror også, at der er ligesom på en måde to aspekter af den her debat om Guds eksistens. Det ene er de der rent logiske, filosofiske ting, hvor der efter min mening er det rimelig klart. Der er alle mulige grunde til at sige, at vi ved, at Gud ikke findes. Men så er der også en sådan følelsesmæssig eller kulturel ting, som det Michael sådan set også nævnte, ikke? At antagelsen om, at der findes en Gud eller andre tilsvarende religiøse antagelser, kan være en så indgroet del af folks verdensbillede, så det faktisk er meget svært for dem, og måske også tab for dem, hvis der bliver pillet den antagelse. Ikke? Og derfor kan folk være meget ivrige for at opfinde det ene dårlige argument efter det andet for, at antagelsen om, at Gud findes, kan bevares. Og det er ligesom om, på en måde handler det ikke om rationelle argumenter, det handler om at opretholde et kulturelt verdensbillede eller opretholde en identitet. Når det er det, det handler om, så er det på linje med Michael, ikke? Så er det lige meget. Ikke? Altså, hvis det betyder så meget for dit verdensbillede, at du tror, at Gud eksisterer, jamen, så gør det for helvede. Du kommer ikke til at... Ja. Så lad være med at læse min blog, ikke? Altså. Og der er mange frødende fingre oppe lige nu, det kan jeg godt se. Vi når slet ikke alle sammen. Der er en enkelt, vi lige tager, fordi at han har siddet med hænderne i meget lang tid. Her er han, Simon. Ja, altså, selvfølgelig er det ikke rationelle argumenter. Det er jo emotionelle argumenter, og derfor vil den her debat altid blive ved at lære. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om til omkring det her med menneskers egen ret til at bestemme over deres eget liv. Ja. Og det betyder så også, at de bestemmer over deres egne børn. Hvor går grænsen? Der var lidt omkring med omskæring. Jeg er jo opvokset som Jehovas vidne, og det der med ikke at være gået til fødselsdag og sådan noget, det var så faktisk det mindste af det. Hvornår skal man gå ind? Og, for jeg vil heller ikke have sådan en 84-verden med en statslig opdragelse. Men hvor findes der nogle reelle diskussioner, hvor man prøve at diskutere det her, hvornår man skal gå ind. Det har også noget at gøre med integrationsdebatter. Ja, altså, jeg ved ikke, om der findes sådan fagfilosofiske diskussioner af det præcis. Det gør der jo nok, men altså, der findes jo en lovgivning i Danmark, ikke? Altså, der findes jo en lovgivning, hvor man kan tvangsfjerne børn, hvis deres vilkår er strækt dårlige. Men hvad den lovgivning præcis siger, det ved jeg ikke. Og mit indtryk er også, der er nok lidt gammelt indtryk, men der var 100 år siden, hvor jeg læste det her, når vi snakkede med de der børnelæger, som havde kontakt med den slags sager, så deres synspunkt var jo, at man tvangsfjernede ikke for mange, man tvangsfjernede snarere for få. Men det ved jeg ikke mere præcis, men altså, det er jo sådan, det er reguleret, ikke? Der er en lov i Danmark om, at man kan tvangsfjerne børn under særlige... Ja, det er jo et status quo-argument. Spørgsmålet om, hvor skal den lov egentlig... Nu spørger du, hvor går grænsen? Altså, hvem er det, du spørger? Er det mig, der spørger, hvor... Ja, altså, filosofens tanker om, hvor skal grænsen gå? Det tror jeg ikke, jeg har nogen gjort mig nogen særlig præcise tanker om. Du skal også tænke på, hvad det er for en type problem, du siger. Ikke? Du siger, at... lad mig sammenligne med et andet problem. Ikke? De fleste af os mener, at det er forkert at lyve. Ikke? Men de fleste af os mener også, at hvis der er stræk meget på spil, så er det ok at lyve. Ikke? Hvor går grænsen? Hvor meget skal der være på spil? Altså, kan man sige det generelt? Det er meget svært. Og jeg synes også, det er lidt for svært at tage lige generelt, fordi det er sag til sag. Altså, hvis man ser på sådan et problem om, hvornår må du lyve, og sådan, det er jo diskuteret op og ned og stolpe i filosofi. Der er ikke nogen, der er kommet med et eller andet meget præcist operationelt bud på, hvornår det er, man må lyve. Altså, de fleste siger bare, okay, hvis der er meget på spil, så må du, ikke? Og det problem med, hvornår må man tvangsfjerne børn, det har samme karakter, ikke? Altså, at vi er alle sammen enige om, at hvis der er tilstrækkeligt meget på spil, så bør man tvangsfjerne børnene, men det er meget svært at komme med en præcis operationaliserbar bestemmelse af det. Og derfor så findes den jo heller ikke. Altså, den er jo ikke indskrevet i lovgivningen, og der er ikke nogen, der har skrevet en bog, hvor der ligesom har sagt, jamen altså, hvis betingelse 1-17 er opfyldt, så må du tvangsfjerne børnene, ellers må du ikke. Virkeligheden er ikke på den måde, så man kan opstille de der ting så præcis. Jeg tror, så lad os spørge på det, er der for stor berøringsangst fra myndighedernes side i dag i forhold til at gå ind og stille nogle krav til forskellige typer af sekteriske elementer? Så
der bliver nok lidt svar skyldig om, der er berøringsangst fra myndighederne. Altså, der er jo den her fortælling i offentligheden om, at der blandt venstre intellektuelle halalhippier er en berøringsangst over for nogle religiøse miljøer, og det, de skal ligesom bare have lov til at passe sig selv og med alt det misbrug, der foregår der og sådan noget. Men det er mere en fortælling end noget, jeg ligesom er sikker på findes i virkeligheden. Hvis du spørger mig, så er der ikke noget. Jeg har ikke nogen speciel berøringsangst. Jeg synes, altså jeg er meget enig med de ting, Michael sagde omkring, hvordan et religiøst verdensbillede, et religiøst liv kan være ekstremt vigtigt for mennesker. Men jeg tror, at Michael og jeg er formentlig også fuldstændig enige om, at hvis det indebærer undertrykkelse, misbrug, mishandling, frihedsberøvelse og alle den slags ting, så skal staten skride ind og forhindre det. Godt. Der lukker vi. Og jeg skuffer jer hver gang, jeg gør det her. Men der kommer sådan den klassiske stemning af, at vi har nogen, der er super klar på at fortsætte den her, og så er der også nogen, der er sådan lidt, skal vi ikke også i baren og lige puste ud? Det fede er, at Clemens og Michael bliver her lidt, og kan lige tale med det, der er allermest interesseret i det, og så videre. Og I andre er også meget velkommen til bare at blive og sludre med hinanden. Jeg bliver også hængende, og ja, som vi har gjort alle de andre gange, så bliver vi hængende og hygger, og ser, om vi kan tømme baren. Men det virker som om, og ja, det er en konspiration, men jeg tror, Joachim køber mere end hver gang. Det er lidt irriterende. Men Clemens, jeg vil meget gerne sige dig stort tak for at komme her og svare på tingene, og især for også for dit mod omkring nogle af dine holdninger, som jeg er sikker på, at nogen her er klar til at gå imod. Tak skal du have.